Whoops. Whoops. Ja. What? Den. Jeg headshot og sniper lige ham der den ene. Er okay, et vanvittigt spil. Jeg hedder Malik, jeg er 11 år gammel og er vild med gaming. Jeg spiller hver dag, når jeg kommer hjem fra skole. Og så elsker jeg at spille med mine venner. Senere i dag skal jeg til LAN party i Mørkøhallen, og så glæder jeg mig rigtig meget. Jeg bor her så med min far, min mor og min lillebror, og så min undulat deroppe, som der sidder og hygger. Den hedder Pepsi. Vi starter med det vigtigste, ikke også? Det er jo Pepsi Max'en her. Og så kan du se her, altså, så har jeg sådan et keyboard der, som der kan gøre alt muligt forskelligt. Skift farve og alt muligt random. Og det er så et SteelSeries Apex 7. Det har jeg købt for sådan et år siden, et halvt år siden. Det har jeg været glad for. Og så har jeg en sådan en ExtraFry M4, og den er også lidt smadret. Så har jeg sådan et headset her, som der hedder et eller andet Jabra Elite Hands eller sådan noget. Det skulle også være meget fornuftigt, fordi det er trådløst, og så er det også rigtig god lyd. Så har jeg sådan en mikrofon, men den bruger jeg ikke rigtig mere, fordi den er sådan rimelig gode stykker. Jeg har mit webcam, mit Logitech kamera her, som jeg ikke rigtig ved, hvad det helt hedder, men det kører i hvert fald HD 1080p. Den er også meget fed. Jeg tror, jeg har brugt over 10.000 kroner på mit hele setup. Jeg har spillet LAN party rigtig mange gange selv hjemme hos nogle af mine venner. Og så også i hallerne her, Jyderup og Mørkøv. Jeg elsker at være lang tid op, spille sammen med mine venner og få spillet alle de der spil der, jeg har. Vi ses, mor! Hvad fanden gør jeg egentlig af mit headset? Stort stykke musemåtte. Jamen altså. Sådan er det. Nu må jeg bare sidde sådan her, Nico. Jeg elsker at spille Fortnite med mine venner. Derfor så tænkte jeg på at join Fortnite-turneringen her i aften. Kan jeg så lige få et papir på, hvad I hedder, så kan vi lige add hinanden og sådan noget. Lige om 5 minutter, så skal jeg i gang med sådan en Fortnite-turnering. Det er spændende at se, hvordan jeg klarer mig inden for turneringen. Nej, jeg kan ikke komme ind. Kom her, genstart. Genstart Fortnite? Yes. Okay, 2 sekunder. Tager lige også lidt tid at starte op.
Kom nu. Yes. Nu er den. Let's go. Jeg lander bare dirty. Der er også en, der lander dirty her. Og bare ikke det ene af de der tryharder. Fuck han, hvor fanden skal han lande henne? Han lander ikke dirty med mig, tror jeg ikke. Jeg tror, jeg har helt dirty for mig selv. Jeg død! Jeg så dig døde! Jeg så dig dø! Nico, jeg så dig dø! I don't know way! Bare lige, jeg kigger så lige lidt her. Jeg kan mærke, at folk lige tryharder for hårdt, dem her. Jeg prøver helst at undgå at komme i fight. Her klokken, skal vi lige tjekke her. Lige her klokken 20:01, får jeg mig lige et lille måltid her. To toast, og jeg har også lige fået en til lige før. Det spiser jeg så. Og jeg sidder lige og spiller meget med Nico-fyren her. Og jeg er sådan rimelig fucking træt, men jeg skal være længere tid op, fordi jeg er altid nødt til. Selvom jeg er mega træt, har det også været så fedt, og jeg har virkelig hygget mig. Jeg vil helt sikkert komme igen næste år. Nico, kan du komme og hjælpe mig? Jeg ved ikke, hvordan man åbner jeres bil.